Liverpool manager Jürgen Klopp medgiver, at det bliver svært i Champions League kvartfinalen mod Manchester City, men fokuserer på, om man har slået dem før. Der bliver en rent engelsk kvartfinale i Champions League, da Liverpool og Manchester City blev trukket op af baglinjen fredag eftermiddag. Liverpool manager Jürgen Klopp hæfter sig ved, og det er et hold, man kender rigtig godt og har slået før. Vi har tabt én gang og vundet én gang mod dem i ligaen, og jeg tror ikke, de føler, det er den bedste lodtrækning for dem. Det er et tegn på, hvor stærke vi kan være, siger Klopp til klubbens hjemmeside. Vi skulle jo trække et hold blandt de sidste 8, og vi ville møde et stærkt hold uanset hvad, men nu blev det City. Det gode er, at vi kender dem rigtig godt. Det er ikke så positivt for England, for nu kan kun et hold gå i semifinalerne, men vi kommer til at give alt, hvad vi har. Jeg er ikke sikker på, hvem der er favorit i turneringen. Måske Bayern og Barcelona, men gudskelov er det fodbold, og intet er afgjort. Den første kvartfinalen spilles på Anfield den 4. april, mens der er returkamp på Etihad den 10. april. Streaming er topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu.